Hej, velkommen. I den her film der skal vi snakke lidt om en ventil, Rotalock-ventilen. Rotalock-ventilen sidder på rigtig mange køleanlæg, og jeg får tit spørgsmålet, er den åben nu, eller er den lukket? Og til det kan jeg kun svare ja, fordi der er en del indstillinger, og der er en del udgang på den. Rotalock-ventilen sidder forskellige steder på et køleanlæg. Den kan sidde oven på receiveren, den kan sidde direkte på kompressoren, men den kan også sidde som særskilte ventiler direkte på et aggregat. Vi har flere typer af ventiler eller Rotalock-ventiler, men man kan sige, at det her det er nok de mest normale. Vi har en her, hvor man kan se, hvordan spindlen kører indeni, hvordan man flytter tingene. Det er en Rotalock-ventil uden uafspærrelig udgang. Det vil sige, at hvis jeg skruer spindlen helt tilbage, så vil jeg lukke for den her udgang. Så har vi den her, som sidder oven på receiver og typisk sidder på kompressor. Den har 4 udgange, eller man kan sige, den har en indgang og en udgang, en primær udgang. Så har den en serviceudgang, og så har den en udgang her, hvor man plejer at sætte en lille skrætter i, hvor man har en uafspærrelig udgang. Den har også en dækhætte på her. Dækhætten er på for at sørge for, at hvis vi har en lille utæthed, at vi holder så meget som muligt inde, men også sørge for, at folk ikke piller ved den, uden at det er hensigtsmæssigt. Så har vi en lille pakning her. Man kan spænde mere eller mindre for at tage den af. Det er sådan set egentlig bare en lille messingpakning. Man kan skrue den af her. Løsner man den, så har den ikke tendens til at rive så meget grad, men til gengæld bliver den lidt utæt. Mange gange så har Rotalock-ventilerne tendens til at blive utæt her i pakningen, så kan det hjælpe at lige efterspænde den her forsigtigt med en skiftenøgle. Så har vi den anden type her, som er en type, der sidder på rigtig mange små eller mindre aggregater. Danfoss-aggregater for eksempel. Det vil sige, at vi har en tilgang for kølemiddel, der løber ind her, og en afgang, der løber ud her. Og så har vi en uafspærrelig ventil her, eller udgang her, og vi har en servicedus her. Igen har vi vores pakning heroppe og vores rotorventil. Man kan sige, at vi har en Rotalock-spindel, der løber ned her igennem. Det er den, vi kan sætte vores værktøj på. Der bruger vi vores Rotalock-nøgle. Den sætter vi herop, og så kører vi op og ned på den. Mange kan godt lide lige at løsne den her, og det kan også være en rigtig god idé, fordi så skærer vi ikke den der grad, men altså, der kan altså godt komme noget kølemiddel ud, så normalt så er det ikke nødvendigt. Men man skal i hvert fald, når man er færdig med den, så skal man lige kontrollere, om den er tæt, når man har lukket den. Kør op og ned her, der har vi den her spindel. Vi har en tilgang her, der kommer fra kompressoren, eller hvor den nu kommer fra. Kommer ind her og løber ud her, ud af udgangen. Det vil sige, det er denne her ventil her. Så vi har en indgang der, og en udgang, der løber ud her. Eller en afgang. Hvis vi kører spindlen helt ned i bund, det kan vi jo lige gøre, så vil den komme herned og være. Og så vil den faktisk lukke af, så der er ikke noget, der kan komme op og ud her. Men til gengæld, så vil vi stadigvæk have forbindelse her til den uafspærrelige. Og det er jo rigtig praktisk, hvis vi sætter vores sikkerhedsautomatik her. Så vores PZ, HH eller sådan noget højtryks måske, højtrykssikring. Eller det kunne også være vores lavtrykssikring selvfølgelig. Altså en uafspærrelig sikkerhedsanordning. Heroppe, der har vi en servicehane. Det er den, som vi har her, hvor man kan tage selve hagen eller af, og så kan man tilkoble sin slange. Den kan man sætte på heroppe på serviceventilen, og så kan man måle det der. Men hvis vi nu gør det her, så vil der jo selvfølgelig være adgang direkte ind hertil. Så det duer ikke. Så det man gør her, det er, at så kører vi Rotalock spindlen helt i top. Og så står den heroppe. Så kan vi sætte vores hane på, eller vores slange på her. Og så når vi kører den lidt ned igen,
Så kan vi køre den lidt ned. Sæt den i midterposition. Et eller andet sted. Det er ikke så nødvendigt, hvor lige præcis det er. Om der er bare en lille smule hul, så løber det igennem. Og så har vi faktisk gennemgang her til alle åben. Nu er der åbent til alle 4 huller, kan man sige. Så når man kører den helt op, det er der, hvor man går fra den. Det er vores afgang. Det er dens normale stilling. Så er der faktisk lukket for den her hane. Der er åben ud til anlægget, og der er åben over til vores sikkerhedsventil. Hvis vi så gerne vil køre kølemidlet hjem på receiveren for eksempel, hvis vi har en receiver her, så kan det godt være, at vi gerne vil suge kølemidlet hjem på anlægget. Så kører vi den her helt i bund, og så kommer vi lige så stille til at stande kølemidlet op her, fordi vi suger jo kølemidlet ud. Men vi har ikke lukket af for vores sikkerhedspressostat, så derfor kan vi roligt gøre det, uden at der er et sikkerhedsmæssigt problem for det. Det er den ene type her, egentlig en ganske simpel ventil. Så har vi den anden type, der sidder oven på receiverne. Det er den her type her. Der kan man sige, der har vi en tilgang her, det er den, der sidder her. Det er sådan en stor en, man kan skrue på receiveren. Og så har vi vores udgang, der løber ud her. Når den her er helt i top, så er det ligesom den anden derovre. Så er der lukket her, og så vil vi kunne sætte vores slange på. Når den her så står midt imellem, så er der åben, så vi kan fylde kølemiddel på, vi kan aflæse, og vi kan alt muligt andet. Den her, den vil jo også gå ud til vores PZ H for eksempel. H, altså vores højtrykssikring på højtrykssiden. Det vil sidde derude. Lige meget, hvordan jeg stiller den her, så vil de her to altid snakke sammen. Og derfor har vi altid gennemgang igennem der. Vi kan sikre os det her. Igen, hvis vi skruer spindlen helt i bund, så lukker vi hernede. Og så kommer der ikke mere kølemiddel ud i anlægget, og vi stander kølemiddel op. Det er sådan en meget simpel lille ventil, som godt kan forvirre ret mange, fordi er den åben eller lukket? Der bliver man altså nødt til at tænke, hvad er det, jeg vil have åben, og hvad er det, jeg vil have lukket for? Så der er lidt mere sådan lidt, det er ikke sådan en 2 stillinger, den har faktisk 3 stillinger, sådan her ventil her. Fordi den kan være lukket i den ene, den kan være stå midt i, og den kan være lukket til de andre. Hvis vi har et PI-diagram, så er det en lidt sjov ventil. Hvis vi har en tilgang her, så har vi vores butterfly, som er standarden for en ventil. Det har et sæde, så den har sådan en, fordi det er jo et lille sæde, vi kører frem og tilbage i rotorlokken. Den har en udgang, det vil sige, det er vores en af de her 2 udgange, og det vil være vores service-dus, det er den, vi kan lukke af for. Den kan vi lukke af fra. Normalt så er den lukket, så derfor vil vi tegne den her sort. Vi har jo også den sorte dækhætte på, så den har sådan en her. Dækhætte. Så kan man sige, at den er uafspærlig, det vil sige, at den kan hele tiden måle det med den her. Men det er ikke en udgang, som kan lukkes, så den har ikke den her, kan man sige, trekant. Den har egentlig bare en udgang ud her, og der sætter vi tit en skrædder på, eller også sætter vi den direkte op til vores sikkerhedsautomatik, og så kan vi ud fra det, så har vi vores sikring. Det var en lille hurtig gennemgang af rotorlokventilen. Jeg håber, at I fik noget ud af at se med. Tak for i dag.